Hvad er det, I snakker om? Hvorfor har du ikke bukser på? Hvem var det, du kyssede det? Nej, mor, lad være! Virker det? Hey! Hey! Hvad så? Hvordan går det? Meget godt, egentlig. Altså, bortset fra, jeg er virkelig, virkelig mindsmerter. Kan du ikke gøre det? Om hvad? Altså, det er meget mere, end det plejer. Sådan, det har fosset ud af mig i over en uge. Det ved jeg ikke så fedt. Jeg ved ikke, om der er noget galt med mig, fordi det plejer slet ikke at være så meget. Sådan, deres hud skal fedt i morges, ikke? Altså, det var virkelig sådan klamt. Altså, det var ikke ligesom, hvor rødt som det plejer. Og det var, Hey, Kian! Hvad så? Hvad er det, I snakker om? Det er ikke noget, Kian, vel? Det er ikke noget, du forstår. Hey, hvad så, røvhuller? Har I savnet mig? Hvad er det, der hænger bag dig? Har du søgt en plakat af dig selv på dit værelse? Det er godt nok mærkeligt. Det er ikke mig, der har sat den der. Det er min mor i hvert fald. Hvorfor har du ikke bukser på? Jeg er lige stået op. Gider jeg give mig en chance, eller hvad? Okay, men vi er mødtes her i dag for at snakke om idéer til Akkad sæson 3. Sæson 3, hva'? Det bliver pisse fedt. Ja, og Sara, du har idéer med til os i dag. Har det? Ja, det var dig, der skulle præsentere. Nå ja, jo. Jo, det kan jeg godt. Selvfølgelig har det, selvfølgelig har det. Sorry, jeg er den eneste, der ikke kan høre ind. Sara, du er altså muted selv. Du skal trykke på mikrofonen der, hernede et sted. Sara, vi kan ikke høre dig. Prøv at gå ned på indstillinger, ikke? Og så, altså... Hallo? Sara? Hallo? Prøv at vi gå ind, ikke og høre så tryk dig. På det der tandhjul der. Og så gå ind på input. Og så skal du så trykke unmute derinde. Sara, prøv at tryk på det. Sara, vi har talt om det her. Jo, oh, se, der var der lyd, Sara. Gider du ikke godt at rydde op efter dig ude på det badeværelse, altså? Skat, ved du hvad, det er ulækkert for os andre, der bor her, ikke også? Altså, det er mig, der skal stå der i afløbet og tage det der hår op. Det er simpelthen for ulækkert. Mor, seriøst. Nej, er du på webcam? Lad nu være, okay, gå ud! Ej, men jeg kan da godt lige sige hej. Jeg mener det! Hej, hej! Hej. Hej. Hej, Saras mor. Bare, hvad meget nu, du kyssede der i? Nej, mor, lad være! Nå, mens Sara er væk, så smutter jeg lige et øjeblik. Nå. Jeg kan da godt vise nogle idéer til sæson 3, så. Jeg har skrevet lidt ned. Jeg deler lige min skærm, okay? Fedt. Du har også dig selv som baggrund. Ja, hvad fanden er det mærkeligt, at I kommer derind? Ind på YouTube, så. Sådan der, ikke? Hvad er det der? Ej, fuck, hvor du klam, Sepp. Det er ikke det, jeg plejer at være på før. Altså... Nå, jeg er tilbage. Er jeg gået glip af noget, eller? Endelig. Er der nogen, der på toilettet, eller sådan noget? Mor, vi har ikke mere toiletpapir! Kian, kan du ikke mute dig selv? Jeg tror, jeg kan høre os. Kian? Kian, hallo, kan du høre os? Hallo? Kian? Hallo, Kian? Kian? Kian, tag dig sammen! Så skat, prøv at se her, hvad jeg har lavet til dig. Der er en lille kurv her med dine tamponer og bind og skraber og sådan nogle ting. Du kan stå ude på badeværelset, så er det bliver meget nemmere at rydde op efter. Mor, tag dig sammen. Og også, okay, det, mor, det er for meget det der. Okay, gider du ikke ud? Fuck, prøv min computer ved at gå ud. Anna? Anna? Lisa? Hvor er alle henne? Hvad fanden laver du her? Ja, jeg er ligesom også med i sæson 3. Ligesom dig. Så vi her igen nu, så er vi stadig igen. Så er jeg kommet tilbage. I kan se os alle sammen i Akkad sæson 3 lige inde på DRTV. Jeg er der, og de andre er der også lidt, selvfølgelig. Men det er mega godt. Alle snakker om det. Hun var dyr, ikke? Sæson 3. Vildeste. Lige der.